Jeg vil derfor høre dommerne. Er vi klar? Der bliver givet thumbs up. Gerne høre vores kapsejladskriger. Er vi klar? Bella, skal vi sige det for en aller sidste gang? Lad os gøre det. Er I soldater? Er I klar? Nu skal vi fandme rømme se noget fucking fart. 3, 2, 1, sejl! Oh my god! Hold nu kæft, det er tæt! Der er vand over det hele! Jeg kan Okay, mærke hvor er det vildt det her! Det er så tæt! Hvem ryger op først? Okay, Umbi! Umbi er Ryger op først! først! Det står helt lige! Hold kæft, Okay. hvor er det lige, mand! Hvor er det vanvittigt! Det går så stærkt! Okay, Her er fast i båden! PF! Oh my PF! god! Fører med en lille bitte smule! Syg er lige efter! Hvor er det vildt! Nej! Der bliver byttet med det samme, PF! Laver de store! Kom så! Aarhus Universitet, giv den gas! PF! Er hurtigt oppe! Oppe bunder øllen! Alle De andre har lige en hælene. fantastisk ølstrategi! Der spindes! Hvad skal det ikke blive til? Kom så, Der bliver- soldater! Abo overhaler PF lige nu, hvor er det sindssygt! Abo laver noget helt vanvittigt! De fører nu! What? Abo er Abo er bunden igen! foran! Hvor er det Kan de tage sindssygt! sejren igen i år? Hvor er det sindssygt! Abo er oppe! Abo oppe! Er Abo bunden hurtigt nok? Et vanvittigt comeback fra Abos side! Ej, hvor er det fandme spændende! Der bliver snurret, der bliver snurret! Er det hurtigt nok? Abo i vandet først! Og så kommer Syk! Lige hælene er Ej, Syk! hvor er det spændende, mand! Det er så Hvor er det fedt. vanvittigt! Syk overhaler! Syk overhaler! De er lige hurtigt ud af båden. Okay. Det er Syk og Abo lige side om side! Og der er også nej. nu er det fandme Syk, der har føring, hvor er det sindssygt! Der bliver kæmpet hos Abo og PF! Syk, de spinner. Syk er lidt foran. Og Syk er i båden. Syk fører! Det går Hvad for siger vi, langsomt, Syk Abo. derovre? Abo er i båden. Shit, hvor går det stærkt. Ja! Strategien er helt i top. Hvor er det vanvittigt, det her! Kigger her på trofæet! Syk er oppe. Det er 5 år siden, Syk har haft den her! Og Abo er også oppe og drikke øl. Kan de Først- gøre det igen? Eller Spørgsmålet er, om Syk laver et comeback efter 5 år! det er fuldstændig Alt tyder på vanvittigt, det! hvis de gør det. Alt tyder på det! Hold kæft, der er fart bag, mand. Hvor er det sindssygt! Hvor er det Fuldstændig over sindssygt! forventning. Vi har en vinder! Vi har en vinder! Det er Syk. Det er Syk! Det er gyldne væggen. Hvor er det Efter 5 sindssygt. år! Efter 5 år! En vanvittig comeback! Syk 5 mod år! manden. 5 år Hvor siden, er mand! det sindssygt. Det siger noget om, at hvis mentaliteten er på plads, så er fysikken også det! Hvor er det vildt sygt. Det mentale betaler Kæmpe tillykke, mand! Hvor er I vildt! Woo! Ja! Giv dem en hånd alle sammen. PF, I gjorde det fantastisk! Umbi, tillykke! Med et vanvittigt comeback! Og Apo, I bliver nødt til at aflevere trofæet! Sygt! Men kæft, hvor I gjorde det godt! Syg, kom herop. Kom herop, Syk!
Ej, hvor er det vildt! Er du glad? Jeg er fucking glad, mand. Selvfølgelig! Alle de her mennesker har stået og hæppet på jer hele dagen! Jamen, det er så pissefedt med den støtte. Vi er så glade. Det er historie, det